Hej til YouTube, velkommen til en ny video. Den gang så skal vi reagere til endnu en, det er så en serie, vi skal reagere til. En teaser trailers til en serie, der hedder Obi-Wan Kenobi. Og det er så en Star Wars serie, der kommer til at være på Disney Plus. Undskyld. Så det skal nok blive interessant igen. Jeg kender jo ikke så meget til Star Wars. Jeg tror kun, jeg har reageret til én Star Wars trailer på den her kanal. Og det var vist den der Book of Boba Fett. Og jeg har ikke fået set, jeg har heller ikke fået set... Det Mandalorian, hvis jeg mener, jeg tror, man skal have, hvad det, jeg har set først, før man ser Book of Boba Fett. Og så kommer den her også, jeg ved ikke lige helt, hvor i timeline den ligger. Men jeg vil i hvert fald give det et shot, i hvert fald med at reagere på det her i hvert fald, og så se, om det kan måske få mig til at måske se nogen af, eller begynde at se i hvert fald minimum med nogen. En af, i hvert fald nogle af serien på Star Wars, eller begyndte at se serien på Star Wars. Selvom jeg har godt hørt lidt mixed reviews omkring Book of Boba Fett, sådan midt i serien, så kom, så blev det skiftet over til, at det blev mere over til Mandalorian og alt muligt mærkeligt noget, så. Så jeg har hørt lidt, og jeg har hørt mixed reviews, og dog det Mandalorian virker til, alle den sæson, det skulle være rimelig gode, så der er jo, på det punkt, og så er der jo så også den der, jeg tror, det er mere, det er animeret. Jeg kan huske den på dansk hedder Vilde Hunde. Jeg kan ikke helt huske, hvad den hed på engelsk, og hvorfor de hedder det Vilde Hunde, det ved jeg ikke. Det er sådan en mærkelig oversættelse, de har valgt at putte på. Den har jeg så ikke set traileren til eller noget. Jeg ved heller ikke helt, om det er noget, der skal ses også. Eller om det er noget, også jeg kan springe over med. Men jeg ved ikke rigtig... med hele det der Star Wars, for jeg har ikke rigtig set så mange af filmene, det tror jeg måske også, jeg har nævnt i Book of Boba Fett, højst sandsynligt. Men i hvert fald, som sagt, så vil jeg gerne give det her en chance, for hvorfor egentlig ikke. Og jeg kan se, den er på nummer 2 på Hot lige nu, så det er jo egentlig meget godt. Så, og den har lavet 8 millioner visninger, eller i hvert fald lidt over 8 millioner visninger på en dag. I hvert fald, når jeg laver den her video, jeg optager den her video, så er det en dag, dagen efter, at den traileren eller teaser-traileren udkom, at jeg reagerer til den. Den kommer nok lidt senere, sådan nogle uger efter, eller sådan noget, kunne jeg forestille mig. Men, så nu har jeg ligesom brugt den fjerde væg, kan man så sige. Men, igen, så tror jeg bare, vi skal gå direkte til sagen, der er vist ikke så meget andet at snakke om her. Og den igen, det er en teaser-trailer, så den er ikke så lang, det er jo kun 1 minut og 46 sekunder lang teaser-trailer, så... Det kan bare, hvorfor ikke bare gå direkte til sagen, jeg tjekker lige bare lige sådan der. Okay, så tror jeg bare, vi går igen. Så let's go. Undskyld. Aha. The fight is done. We lost. Stay hidden. Yeah, okay. The key to hunting Jedi is patience. Jedi cannot help what they are. Their compassion leaves a trail. The Jedi Code is like an itch. He cannot help it. Where is he? Oscar for King Darkness. Survives. Star Wars Obi-Wan Kenobi. Let me say stream it to my okay. Hey, det er en fed måde at gøre det på. Lysvær. Men hey. Det ser sådan nogenlunde ud i hvert fald.
Gud fra, det er noget, der sker efter de sidste to serier, jeg nævnte, Book of Boba Fett og Mandalorian. Igen, jeg ved ikke så meget Star Wars, med de forskellige tidszoner og sådan noget ting, det aner jeg ikke. For jeg tror også, jeg hørte noget med, at det skulle forestille at være lidt tidligere i tidslinjen. Fordi at Obi-Wan Kenobi, ham skuespilleren, ham har de vist sådan gjort yngre, fordi det er Disney jo begyndt at køre op, både med Marvel-karakterer og så også med Star Wars set ud til. Men det ser i hvert fald meget spændende ud. Jeg kunne godt se mig selv se den her serie i hvert fald, selvom jeg nok sådan måske 90% af alle tingene, der sker der, vil nok ryge overhovedet på mig, kunne jeg forestille mig. Da jeg igen ikke fatter det, for jeg har jo ikke rigtig set nogen af de gamle film. Jeg har måske set lidt af en af dem, og det var den film, hvor Darth Vader, han får sin ikoniske maske og dragt og sådan nogle ting. Det så jeg sådan måske lidt under halvdelen af, sådan mod slutningen, fordi det var sådan, jeg var på ferie et eller andet sted, og så tændte jeg bare for sjov for tv'et, og så var det på, og så tænkte jeg, så kan jeg jo se det. Mens mine forældre og min fætters forældre, de snakkede sammen eller andet. På det værste tidspunkt var jeg ikke så stor fan af Star Wars. Det fangede mig ikke helt. Det eneste, sådan, der fangede mig lidt på Star Wars, det var nogle af de der parodivideoer, der var på YouTube på det tidspunkt. Sådan noget, det der rap og alt muligt. Det. Og så selvfølgelig også, igen, så var der også nogle sjove parodier af det, som jeg synes, der var sjovt. Så på den måde kender jeg godt lidt til det, sådan lidt i historien, men det er så mest på grund af parodierne, og de er jo nok ikke altid helt rigtige. Men det kunne godt være, at man skulle til at gå sig i kast, og så er andre Star Wars film, jeg har set, så har jeg set den nyeste af dem, ved jeg har set. Jeg kan ikke huske, om jeg så Force Awakens. Jeg så ikke Rogue One, det er jeg ret sikker på. Den så jeg ikke. Men jeg så den nyeste, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. The Last Jedi, mener den hedder. Og så igen kan jeg ikke helt huske, om jeg havde set Force Awakens. Jeg tror, jeg har en enkelt gang i biograf, men er ikke helt sikker. Men igen, sådan er det. Det kan være, at jeg skal give mig kast med de gamle film, og så kan det være, at jeg skal se nogle af de nye igen. Og så kan det være, at jeg skal se, om jeg kan få taget mig sammen med at se serien. Ellers så må jeg bare rode rundt i det, og så prøve at regne det selv ud. For eksempel, hvis jeg nu ikke har lyst til at se nogle film, men vil gerne vil gå i gang med serien her. For eksempel den her Obi-Wan-serie, eller Hugo Boba Fett, eller Mandalorian, eller et eller andet. Så må jeg jo bare gøre det, og så må jeg jo lade det flyve over hovedet på mig, og så kan det være, at jeg lige pludselig fatter det, når hvis jeg går i gang med de tidligere Star Wars-film og de nogle af de nye og sådan ting. Men det synes jeg, jeg har sagt meget i dag. Jeg er også ved at være halvt træt, og jeg er også ved at på vej i seng. Jeg tænkte bare, at jeg vil lige have den her reaktionsvideo igennem først. Men så er det vist ikke så meget andet end at sige tak, fordi I så med i den her video her. Fordi jeg har vist ikke rigtig andet at tilføje. Så som sagt, tak fordi I så med i den her video, og hvis I kunne lide videoen, så giv gerne en like. Kom til også gerne ned, hvad I synes om videoen, og kom til også gerne ned, hvad I synes om teaser-traileren her. Om det er en serie, I regner med, skal I se, eller er det noget, I venter lidt senere med, eller noget, I springer over. Jeg vil i hvert fald meget gerne høre jeres mening om det i kommentarfeltet. Og så har jeg også sociale medier i min beskrivelse, hvis I har lyst til at følge mig der. Og hvis I har lyst til at gøre mig rigtig glad, så giv gerne en subscribe. Og hvis I også har tid og lyst til det, så kan I også prøve at tjekke mine andre videoer. Det vil jeg i hvert fald sætte stor pris på. Og så er der vist ikke så meget andet end at sige tak, fordi I så med, og jeg håber, vi ses igen i min næste video. Så hej hej!